Ja. Det her er lokale 42. For fuck. Ja. Hvad er det så vanlige, John? Ja. Kom så. Jeg skal have en cosmopolitan. For helvede da. Nej. Så bliver til din møgspand! Plejer du at have internet? Ja, hvor da? Hey, service taber! Skat! Få lige styr på de ører! Hun kigger på mig med det der helt skuffede ansigtsudtryk. Kan du bare op, så? Ja, jeg skyndte mig da i tøjet, og så løb jeg ud af det der hus der. Jeg har røget min søster. Shit. Så har jeg vel ikke rigtig noget at lave her. Jeg sender bare fakturer. Kan du mærke mig? Jeg er her med hver duft af en ny bog. En sag om en savnet person i Viborg har nu taget en foruroligende drejning. I alle mine år som politimand, der har jeg ikke oplevet noget ligesom det her. Jeg er bange for, at Tommy han har gjort Jack noget. Jeg har været her snart 3 måneder nu. Jeg er ikke kommet en skid tættere. Sagen Viborg har ikke kun byens borgere, men også resten af landet siddende med et brændende spørgsmål. Hvor er min kæreste? Hvor er Jack? Ved du hvad, jeg sender dig videre til William. Det har han styr på. Nej, nej.